Hej. I dag vil jeg gerne inspirere dig til, hvordan du kan gå ind og afbalancere gruppeenergien, skabe nærvær i en gruppe og få mennesker til at lytte og tage imod. For ofte så har vi så stort et fokus på, hvad der sker i det talte sprog, at vi glemmer at lytte. Og hvis vi faktisk kan løse noget forholdsvis hurtigt sammen, så er det altså rigtig, rigtig godt at have den evne. Jeg har udviklet 52 inspirationskort til at skabe nærvær og trivsel og glæde på en arbejdsplads. Og et af de kort kom jeg faktisk til at tænke på i dag, at det kunne være en fordel for dig. Og det er det her, som hedder lyt og tag imod. Og det er sådan set det kort, vi skal prøve at arbejde lidt med nu. Det går ud på, at vi sætter en rytme an, og det handler ikke om, at du behøver at være musiker. Det handler om, at resten af gruppen skal lytte. Så en rytme kunne for eksempel hedde Så når jeg har lavet denne øvelse, så vil jeg invitere dig til, at du tager med på rytmen, så du også går med på. Og på den måde, så får du hele gruppen, som I er samlet, inviteret ind til at lytte og lade rytmen gå videre. Du kan selvfølgelig starte med, at du sætter en rytme i gang, eller mødelederen sætter en rytme i gang, og derefter lader de andre gå på en efter en, eller hele gruppen kan gå på samlet. Du kan også bruge øvelsen på den måde, at det er en ny, der starter en rytme. Det kan være ved at slå en kuglepind mod et glas. Det kan være ved at stampe. Det kan være ved at nynne, hvis det er det, du vil. Det vigtige er at lytte og tage imod, fordi på den måde afbalancerer I gruppeenergien, og I skaber et nærvær og en opmærksomhed, som gør, at I vil komme længere med mødet og med de resultater, I gerne vil opleve. God fornøjelse.